glæder os rigtig meget til den her aften. Det bliver en meget speciel aften, fordi vi skal spille i Blindemands trompetkoncert med vores chefdirigent og kunstneriske leder, Ole Edvard Antonsen. Og det har været fantastisk bare at høre det her for os, mens vi hørte det. Som musiker, så har man jo godt lagt mærke til, at der var en mand, der hed Ib Blindemand, og som skilte sig ud. Og når man kender noget til hans historie, så har man jo vidst, at han har været en fantastisk igangsætter og inspirator for rigtig mange forskellige ting. Han blev uddannet trompetist og kendte selvfølgelig hele det klassiske repertoire. Han var en rigtig fin komponist. Og han hørte så i slutningen af 40'erne Louis Armstrong, nu vi er ved trompeten, trompetisten og alle trompetister. Og det slog fuldstændig benene væk under Ib. Og derfor så blev hans kærlighed til det store jazzorkester, ligesom Stan Kenton var berømt for, det han brændte for og fik lov til at starte Radio Jazzgruppens Radio Speak Band. Og senere hen så lavede han en masse fin musik, hvor han brugte alle de her fantastiske elementer. Men på et tidspunkt så var der jo rigtig mange dygtige trompetister og kollegaer til Ib, og Ib var jo blevet meget mere dirigent, komponist, men der var mange rigtig dygtige trompetister, og der var jo blandt andet Knud Hovedvand, der var solotrompet i Det Kongelige Kapel. I aften har vi også her i salen Ole Andersen, som vi også har haft fornøjelsen af at spille med. Fantastisk musiker. Og Ib han skrev den her koncert til Knud Hovedvand, og det er en fantastisk koncert i tre satser. Og ja, nogle gange så er det jo rart, når man kan fortælle noget helt autentisk, og det kan jeg faktisk fortælle for jer, for jeg havde heldigvis fik jeg ringet til Ibe med et nytår, og fik snakket med ham. Jeg var faktisk ikke klar over, at han var så syg, og Ibe gik også lidt stille med dørene. Men vi havde en fin snak, som vi altid havde Ibe, som Ibe og mig. Vi snakker jo begge to meget snakkende mennesker, så vi havde nogle fantastiske snakke. Og så siger jeg til ham, at Ibe, jeg har en glædelig nyhed, vi skal spille din trompetkoncert med vores chefdirigent Ole Edvard Antonsen. Og så fløj det ud af Ib. Så kan jeg jo ikke få en i hele verden, der kan spille den bedre. Så Ib, han glædede sig rigtig meget til at komme og høre Ole spille den her i aften. Nu, hvis man tror på, at der er noget højere end os selv, og det ved jeg, Ib gjorde, så er jeg sikker på, at han sidder deroppe. Og så kan det være, at han har meget mere ro omkring sig, så kan han bare nyde det i fulde drag. Men tag nu godt imod Ole Edvard Antonsen. Man kommer ind og spiller ind i klippet, og så kommer det ind i klippet.